Velkommen til vloggen, hvor vi fikser biler. Vi skal fikse en Agila. Let's go! Det her, det er dag 3 på Agila-delen. Det er den søndag den 2. august. Der er gået alt for lang tid, fordi Sanders del er først lige kommet hjem nu. Som I kan se, det ligger i bagagerummet i bilen. Wow! Crazy daisy. Så ja, det bliver nok stort set mig, der laver det hele. Mens vi står og hæpper på. Ja. Og fodrer dig med monster. Ja. Wow. Hvis videoen ikke kommer ud, så er det 4 omkommet. Vi har lidt skaderhister her, som I kan se. Vi har set bedre i dag. Men du kan jo ikke bare sætte et stykke duct tape på, så kan det en dag. Vi kan se her, der er lidt kofangerskade. Den har i hvert fald set bedre i dag. Det er et ting er sikkert. Den har set bedre i dag. Hvad har vi? Den manglende forlygte kan man egentlig også argumentere for at se bedre i dag. Vi argumenterer for. Okay, hvad er så nogle lovkrav? Vi mener, den her mangler vi også lidt. Og så den er måske også lige for lidt slag. Men ellers så er den jo basically en portion. Det er jo basically en portion 911 derfra. Så det er så fedt, hvis hele kofarmen har faldet af der. Ja. Det kunne passe godt. Ja. Nå. Hvad er det der så? Og Lukas går sidder og går. Det var bare en fuck, det larmer. Det er en grav, bare det, vi skal nok lige passe på dem der. Synes I det her, der larmer? Vi ved godt, du er døv, Lukas, men du behøver ikke at blære dig. Nå, nu ved I, hvorfor jeg er døv. I guess. Wow, lad mig komme ned på det. Der er bremseskive, hvad? Shit. It's pretty cool. Hvad er det med en bremse ud af et slyt? Jeg har lige godt købt det. Det var godt. Så noget episk skal diskutere. Sander, en skruetrækker skal du skaffe. Hvad for en type? Flat? Flad. Alright. Morfar? Morfar. Det skal lige siges, der sker noget magisk lige nu. Og så Lukas får andre folk til at lave sit arbejde. Det har aldrig været sket før. Det er magisk. Andre til at lave sit arbejde. Du har aldrig lavet andre gøre dit arbejde. Lukas, dit hoved er så sort ved løb, altså. Jeg lader være med at komme med en kommentar til det. Men det er fordi, den filmer lyset herude. Ja. Og Sander, han sidder også. Jeg ved ikke, hvad han er sin bil af. Det kan ikke blive det. Hvordan er det, man vlogger? Jeg kan ikke forstå, hvordan folk de kan leve der. Det forstår jeg nok heller ikke. Det er virkelig ikke, hvordan man kan tjene penge på det der. Nej vel? Måske er alle vlogger bare optaget af kvikløb, og det er jo bare så fake. What? Det er det store medie. Det er det der unspoken, som man aldrig skal sige jo. Ja, undskyld. Nu er jeg nødt til at cut videoen. Kan vi ikke lige lægge mærke til, hvordan Lukas' outfit er præcis det, som man ser en 40-årig mand gå i? Nej. Det var en prank. Det var en prank på vloggen. Du blev pranket. Se Sander, jeg pranker ham, Sander. Jeg synes så dårlig vlogger. Hvorfor har jeg sat dig bag kamera? Jeg kunne selv stå med kamera og bede jer om at stå og fikse bilen, hvad det så. Men det er jo ikke, så vil du ikke få mine syge pranks. Så vil bilen ikke blive fikset, så. Ja, virkelig. Det var fandme også en god prank-video. Fikser Sanders bilen. Det tror jeg, det Hvis vi kan fikse den, det kan godt være, der kommer en part 2. Det er part 2, Mark. Nå, men er fiksbilen? Den første video havde bare Opel Agila, eller Agila fikseri jo. Nå ja, men der var ikke noget som helst fikseri i den jo. Jo, vi fandt en toglygt. Nå, det var bare mere roadtrip. Vi får det. Ja. Gud, de sidder sådan og fikser den der Agila ind lige nu. Men hvad med, at man bare sådan sælger den der? Kan vi vide, hvor mange Agilaer man kan få for den der bil? Ærligt talt. Det må jo være nogle penge værd, det tror jeg. Er vi i gang med at fikse biler? Det er virkelig sjovt at fikse biler. Vi laver ikke grammatisk ukorrekt. Vi laver ikke noget som helst andet end at fikse biler. Hvad så? Du siger biler. Der er flere, vi skal fikse. Hvad har jeg ikke fået at vide? Corollaen er tilbage, let's go! Velkommen til Agila Front Bumper Rystestream. Vi ryster front bumperen. Det gør vi ikke så meget mere. Vi undrer os over, hvorfor det er, den står fast. Det ved vi ikke endnu. Det er et mysterie, som I kan få at vide i den næste part 3. Wow, Sander har fået fremskridt. Hvad sker der, Sander? Hvad sker der, Sander? Kommenter det til vloggen, Sander. Sander, hvad sker der? Ja, jeg ved godt. Jeg starter bare for det. Skal den der også op med? Alt der skal ikke? Den der andet skal ikke? Ja. Lille skud. Ja, okay. Nå, der skete ikke en skid fremskridt derovre. Ringen skal have clickbait. Det troede jeg.
Vi skal kalde sådan den her video som noget sådan Agila, Return of the King eller sådan noget. Ja. Return of the Agila. Return of the Agila. Agile, fixing af Agile gone wrong. Sådan virkelig clickbait. Agila fixeri gone wrong. Horror mode. 3 AM. Gangster shit. Agilaen scorede mig 37 damer. Hashtag gone wrong. Hashtag prank. Hashtag skattevæsenet efter mig. Lukas har fundet sin hammer. I hørte det herfra. Mekanikeren har fundet en hammer. Prøv at se den hammer. Jeg skulle rimelig tough det der for at være helt ærlig. Men det, faktisk, det gik virkelig godt. Det virkede ret effektivt. Det var virkelig effektivt. That's why you're the goat. The goat. Sådan der. Jeg tror det var opmærksom, du kan stemme dig herinde. Fremskridt sker igen. Fremskridt stream. Jamen, der er der ikke nogen så fester. Eller ikke. Jo, måske sidder de fast ændrene faktisk. Fast. Så de her clips, der sidder her, til den her del her, de bliver gemt. Nå. Det er jo nok en god dag faktisk, ja. Så vi skal gøre det eksakt samme den anden side. Altså vi skal ikke have hjul af. Men det betyder... Der er muligvis chance for, at vi bare kan dreje hjulet. Lukas... Og så må vi have en med lidt mindre fed arm. Ja. Lukas, den episke twist. Vi har kun én buk. Har vi? Ja, vi har dundkraften. Okay, du har ikke set nok Chris Fix, der var. Puha. Alright, jeg tror de vi løfter på motoren altså. Ødelægger bundkarret. Det er en Agila. Den vejer sikkert kun sådan 2 kilo, altså. Den er tungere, end du tror mig. Nå, jeg vil have sgu da hjul, mig. Nå, det er sgu da smart tænkt. Ja. Chris Fix! Alright, Virkelig. sådan der. Nu er den af. Sådan halv. Det er ikke det, du er fast. Oh shit. Ja. Et lille problem. Hvad så med den? Små mikrodele. Mangler jeg en skrue? Og det mangler en skrue. Så what else is new? Ja, det er skruen til din nummerplade. Nå ja, den har jeg også sagt til ham. Jamen, det ved jeg godt. Kan vi ikke bruge en anden skrue? Vi bruger en træskrue. Nu kommer der ikke certified mekaniker tips. Nu kommer vi til at lave noget sjovt. Og det bliver sjovt. Hvor er det hyggeligt at se det ene baghjul, det svæver, når den ikke bliver støttet bagpå. Er det mekaniker no? Det betyder, at din option ikke kan bruges til rally. Er det ikke kan bruges til noget? Til rally. En, der kan hjælpe mig. I hvert fald ikke en god option. Jeg er kameramand. Gør så sådan. Jeg har beskidt fingre med det. Den ting jeg går. Du arbejder på en bil. Det er en del af jobbet. Bare se Lukas' sko for helvede. Ja, hvor er jeres arbejdssko? Må jeg lige se? Hvor er der på min hammer? Ja, det er min arbejdssko. Det er bare til den erhverv. Hvad har Sander her? Hvilken gripper så har Sander på? Ej, det kunne godt gå som arbejdssko, det der. Det er arbejdssko bare til et andet erhverv. Også arbejdssokker, for at være helt ærlig. Ja. Jeg tror ikke helt, at jeg kan gå inden for den kategori. Det er lidt trist. Nå, nu kommer det sketchy mekaniker chip. Du løfter den med dømkraften. Det er ikke Chris Fix certified, men det er Lucas certified, så det er næsten lige så godt. Men du er bedre. Det er okay. Jeg har faktisk en uddannelse. Altså til en Agila, så er det faktisk bedre. Jeg tror faktisk, den har godt af det. Ja, Gilan. Ja. At den føler lidt omsorg i livet. Ja. Der er filmes. Der er filmet. Episk unboxing. Nu pranker vi Sander. Vi siger, det er den forkerte skærm. Okay. What? Jeg skulle lige hurtigt filme noget til vloggen. Tag imod dæk. Har du rækket med min færre skruetræk derovre? Jeg skal lige lægge den her. Jeg skal over. Nå, nu har jeg også beskidt hænder. Sander, Ja? det er den forkerte skærm. Forkert skærm? Er det på højre side der? Ja, det mener du forhåbentlig ikke. Det mener du ikke. Du skal ikke pisse på mig. Ja, jeg tænkte det nok. Den har fået lidt skade under fragt. Fuck det. Så hvis du bare har noget sort spraymaling. Hallo, okay, du filmer. Nu skal jeg se, hvordan man laver en step-by-step tutorial på, hvordan man unboxer en kofanger til en Opel Agila. Først skal man lokalisere... Hold din kæft! Først skal man lokalisere sin kofanger. Den er lige der. Næste stop,
kommer ned. Her er step 2. Her er den unboxet. Tak fordi du så med. Det var en god video. Nu. Den professionelle vlogger, Mark, har lige skruet en skrue ud herfra. Og nu er jeg færdig. Så kan du komme her og gøre det herovre, Mark. Den der lige der. Fordi at Den skrue, der er lige der. Mark kan godt have et eller andet at lave. Ja, kan du se den der? Hvis du flytter din fod. Nej, din hånd. Den er ikke en... Okay. Er det ikke en stjerne? Jo, må du godt bruge flot til den. Ej, men det er ikke noget. Du ser lys her. Det er et ret sjovt vinkel, det her. Så sidder du fuld med mave. Der. Nej. Oh shit. Du sidder og waterboarder mig med rost. Klar til den episke teardown. Ellers skal vi vente til... Et like, og Sander får lov til at se, at vi tager kofangeren af. Ingen likes, vi tager den af nu. Et like, og Sander får den nye kofanger. Et like, og Sanders kofanger bliver smadret. For 10 likes med at lære den pink. Sådan der. Er du klar til den episke teardown af frontkofangeren? Wow. Eureka! Det er en fuld. Det er Eureka! en vildt. Shit, jeg prikker hul i kølleren. Nej, det gjorde det for mig. Må du ikke sige sådan noget. Der kan ikke være flere huller i den kølle. Nå, Hvis jeg har prikket hul i køleren, så er der kommet vand ud nu. Hvad? Hvis jeg har prikket hul i køleren, kommer der vand ud nu. Okay, det gør det ikke. skal vi lave en test? Sådan en test? På hvad? Factor cap. Kommer der... Kommer der væske ud af køleren? Find ud af det efter jeg har stukket en skruetrækker i. Fjerner vi også forskærmen nu? Velkommen til at samle kofangerguiden. Step... I don't know, 2, den er allerede samlet. Jeg ved ikke helt, hvordan laver jokes ud af det her. Okay. De der ting, de er i. Den er i. Den er i. Den er stadig i stykker, men... Der er et hul i den ene, som ikke en anden. I don't know, Sander. Måske er det fordi, at det er Nagila, de laver, så det var meningen. Det tror jeg virkelig ikke. Der var en eller anden ingeniør, der sådan faldt, og så var det sådan hans der var lige der. Hvorfor? Kan du forklare os det? Hvorfor er der et hul i den ene, som ikke Bare sådan en regnsensor eller sådan noget til en anden model. Sådan noget måske. Ja, nå. Hvorfor? fordi det er Nagila. Du skulle gå et stykke, og så kunne man sætte et ræb i, og så trække den. Er det til det? Nå, okay. Det er Nagila. Så var den gamle Det var fordi, man regner med, at Gila ikke går i stykker, så. de fleste biler har det. Nå. Jeg ved med, den også har det. Jeg tror faktisk bare, det er fordi, de var lidt... Altså, den har det faktisk lige der. Ja. De var lidt for optimistiske. De regnede med, at den kunne bruges til rally, den bil, og så fandt de ud af, at det var en mormorbil. Det er ikke godt, det der er det. Den ligger ikke, så det er helt fint. Det er sikkert bare stenslag. Ja, altså hvis den ikke ligger, så... Hvad så? Jamen, så får jeg en metalplade hen over mine ben. Skal jeg lige. Ja, nu røg det og lorten over, man. nå. Den lever videre på dig, det der røg. Er det det? Det er ikke bare yank den. Det er en finger glemme Altså, vi har en ny en, så hvad skade kan det ske bare af Jeg ligger vedhængende til den. Så må vi bruge sømpistolen. Hvorfor hænger den fast der? Fordi den ikke Hænger den fast, eller til der sted? Hvorfor hænger den fast der? Nå, så meget for den episke reveal. Den sidder fast lidt lort sted. Au! Hvordan fuck skal vi komme til det? Det vil ikke hårdt nok. Tada! I dag filmer vi Sanders reaktion på min gode joke. Sander, hvad synes du om Marks joke? Iran. Den joke må jeg ikke sige på kamera. Hold da! Film. Fokus, Sander. Hold da op, den er snaske. Ja, vi fjerner også lige det ser godt ud. 80% af rusten på bilen. Men den får rustbehandling med i det her. Det går jo flydende, det her arbejde jo. Værsgo. En gave på mig til dig. Pas på, hvor du rører. Så jeg ikke får tætten os. Ja, faktisk. Ej, Sander. Husk på hjortlorten er stadig på. Kædebanen er skævt. Men er det? Nå. Ja, det er godt eller skidt. Det er helt skævt. Helt fucked. Helt kogt. Seriøst?
Man, Prank. prank. Jeg har det dyre kamera. Haha, prank uppercut. Der synes jeg, det er en god prank. Ja, skal vi have 5 minutter? Hvis vi får 5 likes, så beholder vi bare bilen sådan her, og så kører vi den til Carson Coffee. Hvis den får 5 likes, kører vi den til Indonesien sådan her. Jeg tror ærligt talt, den kunne passe dig ind i. Indonesiske tema. Vi vil dø, hvis vi kører til Indonesien, og har et klimaanlæg. Hvordan vil du køre til Indonesien? Indonesien, er det ikke en ø? Nej, vi sætter snorkel på. Man kan tage en færge. Der kan man også sidde og køre. Vi sætter snorkel på. Okay. Lav en snorkel til motoren. Okay, men altså... Okay. Ja. Er der noget, vi kan hjælpe med her, Lukas, eller? Nogle vilde idéer, her. Hvad? Det er nogle vilde idéer, her. Mig sådan, vi hygger os her. Se en snorkel på Det var en sjov en gang, inden jeg skal skrotte, når jeg skal læse videre. Bare lige bruge i 2 uger for at købe det billigste lort og kæppe den ud til at lave den mere vildeste smadrekasse. Hvad mener du, vildeste smadrekasse? Sådan give den en spoiler, og sådan bodykætter-agtigt. Men hvad laver jeg så? De der satan kedelige mennesker, der står bare og banker metal og ikke en skid andet, mand. Jeg har ikke alle biler, det der sidepanel på, efter han har banket det der metal, der er løs i alt for lang tid. Vi er pladeværkstedet. Hvor dyrt tror det har været værre, hvis jeg skulle have taget og lavet det med mekaniker? Det må nok være for lag med et par tusind. Jeg tror, det er 10.000 kroners beløb, for at være helt ærligt. Ja, ungefær ikke. Man skulle næsten tro, det ligner en bil nu, men problemet er, at på hver eneste komponent, vi tilføjer, jo mere vores humør forsvinder. Ja. Den er mest Lukas, så det er ham, der gør det mest arbejde. Ja, lige præcis. Men, Altså mig og Mark, vi har måske lavet 15% til sammen. Men til gengæld ligner det en bil nu, så jeg vil kalde det for en stor succes. Jeg tror, at en bil har 4 hjul normalt. Den har været 2. Du kan bare blive ved med at wheelie hele vejen. Det bliver ikke bedre. Nej, men det er fint. Men det er fordi, det er det forkerte værk. Det var det forkerte, der stod fast der. Holder det? Det ved jeg ikke. Tror du, det holder? Måske. Hvad er din vurdering? Måske. Giv mig 17 år til at finde ud af det. Eller giv det til næste gang, den går i stykker. Alright, vi er nået til det sidste. Sander, du har ikke selvfølgelig strips. Det var lidt halvt Jeg anstændigt. stripser ikke noget på min bil. Hvad mener du? Det er sådan det bedste bil fungerer. Det må du også sørge for. Nej, det ser Så kan du sådan have den smukt her ud. til Sebastian. Prøv lige, Den man Rella strip. kan næsten ikke se forskel. Man kan næsten ikke se, se forskel. Morfar? Man kan næsten ikke se, at den har været i stykker. Morfar? Man kan næsten ikke se, at den har været i stykker. Han er indenfor, han sidder ikke ude. Nå ja, han sad og snakkede med din mormor derinde i Prøv at se. sofaen. Det er ubåden, han lavede. Åh, helvede. Den skulle lige på kameraet, den her. Ole molle. Ja, nå, jeg går lige med dig. Hvad er det for en ubåd, det her? Bismarck, noget der ikke. Nej. En kanon, en flak. Den er fin. Så. Wow. Jeg har det aldrig. Den mangler lidt. Detaljer, siger jeg. Detaljer. Nu ved jeg, hvad jeg kan se. Jeg kan sgu ikke få den der på, jeg kan. Please. Ja, den er fra den nye, eller fra den gamle? Den er fra den nye lygte. Du skal lige vende mig på, den er på. Nå. Jo, der er rundt mit arbejde. Pisse. Ja, hvad skal jeg have magt til nogen her? Og så kommer Stor Høj succes. da op, Må jeg ligne en bil igen? hvor ser det godt ud. Så mega det. har du nogle strips? Hvem har du lavet det? Ja, det har jeg. Ja, ikke mig. Der Har du nogle har strips? Hvis jeg vil lige prøve at strippe den, så er ikke helt. Så kan vi indtil at sælge en ny kobank, kan vi strippe det der fast til hinanden. Det var en slem en. Jeg Har har du ikke nogen lange nogen? Jo, men hvor? Du kan ikke snakke om, ikke anden time, så må du jo bare kan ikke til at snakke om vide. strips til en professionel, Hold da op, nu hvad det ligner hedder, det jo en bil. modelflyskabet. Ja. Så nu må du godt sætte endskærm på. Kan du sætte dig? Sådan der, fra en skala fra 1 til 10. Hvor godt kan du lide Lukas Stålhus service? Solid 8, du er billig. Man. Jeg har nærmest lige kaldt mig for Jeg synes, at han har haft lidt dårlig kundeservice. Han har været lidt muggen. Ja, han kalder egentlig marken app, for jeg synes ikke det. Ja, faktisk. Du får 3 stjerner på Maps nu. Hvorfor får jeg 3 stjerner? Lukas' kundeservice, den har brug for lidt hjælp. Mark, du Men til- er men til gengæld- næsten ansat. Men til gengæld så arbejder... Hvad mener du, jeg er næsten ansat? Sådan der. Ja. Jeg laver dit arbejde med at
betalt, eller hvad? Præcis. Er vi klar? Alright. Det er det, der hedder slavearbejde. Skal vi lige rydde op? Mangler det gør så en i den anden side, Sander? Nå jo, det gør jeg. Du kan også godt køre uden hjul. Hvor er julekapsel nummer 2? Det ved jeg sgu ikke, det er ikke mig, der har fået den af. Nå, det er rigtigt, det er fordi den er... Så sådan der. Nej, det kommer ikke på. Okay. Nu bliver jeg taget. Du må godt sætte den på, hvis du kan. Mark. Hvad så? Det er det slutningen af videoen. Kan du sige tak for i dag? Tak for i dag. Tak for i dag. Så, Mark, hvad laver vi? Fra Ante til Hansen, så købte den i forlygte, fordi at den er åbenbart sprunget fra Sander. Den tog Jorden også. Det var lidt uheldigt. Og sådan der kører der. Den er ikke sprunget i luften endnu. Nu er vi kørt fra Hattingen og ind i Horsens by. Så vi kan zoome ind på det. Selvfølgelig så vinker han ikke. Du optager faktisk på kamera, at han mangler at han kører uden en forlygte. Det er fanget i 1080p. Eller hvad det er for en kvalitet. Jeg håber virkelig, det er 1080. Jeg håber virkelig ikke, du filmer i 27 eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er træls. Jeg er her bare. Okay. Så... Yep. Vi er på vej mod til Hansen. Så sådan der. Er det din lygte, vi skal have nu? Eller Per? Ja, forhåbentlig ikke helt. Hej Mark. Hej. Nu filmer du derfra. Brug det sejkamera. For jeg tænkte, jeg skulle nok ikke have et stort kamera med ind til Hansen. Ja, efter vi der, så kører vi hjem i min bil, og så kører vi ellers sådan. Så kører mig hjem til Gita, eller til, hvad hedder det? Ja, you know, min bil bagefter. Min tak. Jeg skal nok herover. Per. 2 likes, så I kan fortælle mig, hvordan en pære. Vi ved det ikke. Så, jeg har lyst til at sige om bilen. Den kører. Og larmer den? Ja, lidt. Men den ser også sådan der ud. Så er vi færdige, er vi ikke? Jo, for nu i hvert fald. For nu. Og for til næste problem kommer. Forhåbentlig aldrig igen. Det er fedt. Nå, men det var det for den her gang. Sådan blev sagt for anden gang nu. Ja. Nu er det der for den gang. Nu er der ikke mere. Nu er den parkeret, og den skal testes på vej til arbejde. Yes. Nice.